Velkommen til Campus Odsherred. Kom med her, så kan vi vise rundt. I pausen hænger vi tit ud i kantinen. Det er der, man lærer hinanden at kende, også dem fra de andre uddannelser. Det fede er, at vi er mange forskellige, og vi er en skole, hvor alt er samlet. I dag har jeg for eksempel musik, hvor vi har samspil. Og så deltager vi i årets teaterkoncert. Hej, det her er Isabel fra HHX og Liam fra HF. Og vi skal også lige ind og se Science. Herinde der har vi så Science. Det her vi laver en masse forskellige gode forsøg. Skal jeg vise dig, hvordan det er at gå på erhvervsuddannelser på Campus Odsherred? Ja. Vi starter nede i tømmerhallen. Her på Campus Odsherred har vi både tømmerhal, køkken og prøverestaurant. Lige nu der er jeg i gang med grundforløb 1, fordi jeg gerne vil være tømrer, men det kan godt ændre sig. Her på campus der har vi også gastronomiuddannelser. Her er Claudia ved at lave pynt til smørbrød. Her har vi nogle af vores teorilokaler. Og selvom vi går på forskellige uddannelser, så er vi sammen på de samme områder. Så ja, det her er Campus Odsherred. Jeg håber, vi ses.